Det er nemlig også blevet forår herinde på Fredericia Bibliotek. Græsset er grønt, som det er udenfor, og her er egentlig også ganske lunt. Og på græsset, jamen der står du, Jeanette Kjær Christensen, foran noget, jeg ikke har set magen til nogensinde. Det er simpelthen en kæmpestor rusten krokodille. Hvad er det lige, der sker på Fredericia Bibliotek? Jo, men nu har vi læst sådan om alle de gode økologiske landmænd, der slipper forårskode køer på græs. Og så tænkte vi, kan vi ikke gøre det lidt sjovere? Så tænkte vi, så sætter vi en krokodille på græs. Så vi indkøbte et stort græstæppe, og så fik vi fat i en kunstmed. Og så kom krokodillen på græs sammen med nogle lidt andre usædvanlige dyr, som du kan se. Og ja, dem skal vi over og kigge på lige om lidt, men lad os da starte med krokodillen her, som jo er sådan en 3 meter lang og ser meget, meget glupsk ud. Hvorfor var det egentlig, du følte, at I også skulle konkurrere lidt med den her økodag, hvor køerne jo bliver sluppet på græs og danser? Det med, at køerne slippes på græs, det var mere sådan en sjov lille gimmick i forbindelse med, at nu er de jo netop sluppet glade og frie løs på de grønne marker. Men tanken med den her udstilling, det er, at vi godt kunne tænke os også at vise, at bibliotekets udstilling er mange andre ting. Den kan også præsenteres i andre former og i andre størrelser, fordi tit er det gode fotoudstillinger, eller måske endda maleriudstillinger, der præger bibliotekerne. Men hvad er der i vejen for? Det kan være en kæmpe hummer, eller en kæmpe krokodille, eller en gedebuk, der smiler. Det er lige så godt, og det kan have et lige så kunstnerisk udtryk. Hvem er det, der har lavet den her udstilling? Det er Pia Storm, som arbejder som kunstmed. Pia Storm bor på Fyn og har en flot hjemmeside, hvor hun præsenterer alle de her ting, piastorm.dk. Og vi skrev så til Pia og sagde, hvilke værker vi præcis havde forelsket os i, og så var det så heldigt, at de kunne netop være i bilen af 2 omgange. Og så var det bare stærke mænd på banen og frem med forårsgræsset, og så kørte det. Ja, og man kan virkelig se de ting, som I har forelsket jer her. Er nogle lidt specielle ting i forhold til udstillingen. Altså et andet sted på det grønne gulv til der, jamen der står simpelthen en kæmpe stor flue, komplet med sådan en trompetagtig snabel, der simpelthen bare er klar til at suge. Og længere over, ja, der bliver det lidt uhyggeligt, for der står simpelthen en meget, meget stor edderkop med nogle meget detaljerede tentakler, der stikker ud af hovedet. Hvad er tanken bag det der? Fordi det er da rimelig dramatisk. Jamen nu kan du se, det er sat op lige i forbindelse med et hyggeligt miljø med sofagrupper og 2 gode sofaer. Og så kunne vi jo egentlig godt sige, at det var lidt fobi-corner. Hvis du var rigtig bange for edderkopper, eller du synes fluerne var nogle værre bæster, så sæt dig med en kop kaffe og kig på den. Måske kunne de i virkeligheden også være smukke og være givende at se på. De bevæger sig ikke, dem der står her. Nej, det gør de heldigvis ikke, så jeg er heller ikke sikker på, at jeg ville have stået så tæt på den der kæmpe og glupsk udseende edderkop her. Men der er jo noget med, at de her skulpturer, de skal ikke blive stående her, fordi man kan jo købe dem. Ja, vi har hængt en prisliste op, og man er velkommen til at kontakte Pia Storm direkte. Der bliver på de enkelte værker et nummer, og så bliver prislisten sat op her senere på ugen, og så kan man komme ind og se, om man synes, at ens forhave skal prydes af en gedebuk, en kæmpeflue, eller skal det være den helt store krokodille. Og så lige her på falderebet, hvis man skal ned og sidde og skræmmes, eller ja, fascineres af de her dyr, der står ved siden af sofaen, har du så lige et tip til en god bog, man kunne sætte sig ned med? Så skal vi lige op og se Krible-Krable-afdelingen. Vi har en ny bog, der er landet, der hedder Utrolige dyr. Og der er simpelthen intet mindre end 2-hovedede slanger i den bog. Så det kunne måske give lidt anledning til diskussion og lidt snak. Og måske en kold løb ned ad ryggen. Ja, det kan også være.